Thank you.
Ja. Tak fordi I så med. Alle sammen. Så er Musikbibliotekets serie af livestreamede koncerter slut for den her gang. Tusind tak fordi I kiggede forbi alle sammen. Og tusind tak til Tatix Hexer og Bullerup Autoservice for en fuldstændig fænomenal afslutning. Ja, det var sgu vildt. Vi holder en pause for livestreamet koncerter det næste stykke tid. Men tak fordi I kiggede forbi alle sammen, og jeg håber vi ses inden til koncerter inde på Musikbiblioteket, når vi engang går i gang igen med dem. Ja, ha' en rigtig, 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 rigtig dejlig aften alle sammen. Og endnu en gang, tusind tak til Tatix Hexer, til Bullerup Autoservice, til forlaget Kornmode, til Hans Christian Hannibal Bach og til Robert Kohle Ritchie, til Guitarklubben og til X-Easter Island Head fra Liverpool. Det var det for den her gang. Ha' en rigtig dejlig aften.